Jeg hedder Jytte Høj. Jeg er billedhugger, egentlig. I udgangspunktet uddannet på Det Kongelige Danske Kunstakademi. Og på et tidspunkt så begyndte jeg også at tegne og fotografere, fordi at det er rart at have noget, der er ikke så tungt at slæve på. Så derfor står vi nu her med en tegning. Det er en tegning i en serie, som har et foto i midten, eller placeret andre steder, og så en skravering med farveblyant, som bærer præg af håndens bevægelse. Det er ligesom længden på skraveringerne har den bevægelse, som hånden laver, når den ligger på og bevæger sig på papiret. Så det er sådan en karakter ved tegningen, at den har denne sådan rytme af håndens bevægelse. Når jeg arbejder med at sætte et fotografi ind i en tegning, så er det fordi, at fotografiet for mig repræsenterer, du kan sige, virkeligheden, og tegningen som sådan abstraktionen. Så det er at spænde udtrykket ud mellem realitet og abstraktion.